Jeg hader bløde pakker til jul. Fuck, jeg skal ud og bygge en julegave, mand. Min barndom, den har været anderledes på den måde, at min fætter, han har været ved at blive lavet om til en dame. Og alle de andre børn, de havde en mor og en far, og ikke i princippet to mødre. Nu kan jeg være Bella hele tiden, og nu er jeg meget mere afslappet, kan man sige. Du er stadigvæk en gammel sure skid juleaften, fordi at du ikke får din gave, før vi får aftensmad. Det er mere hyggeligt nu, fordi at den der er meget stille og rolig nu. Det var han ikke før. Jamen, det var meget højrystende, og det hele kunne gå hurtigt nok, og så når man var færdig med at og man har pakket sin gave op, så var bare ud i bilen, og så skyndte sig væk. Jamen, jeg var en anden person dengang, jo. Ja, du er stadigvæk den samme person indeni. Så skulle jeg jo hjem og være Bella. Bella er en hel del gladere end Brian, fordi Bella er i den rigtige krop nu, og ikke i den mandlige krop, som Brian var. Jeg vil altid elske min fætter, uanset hvad. Man skal altid huske at købe en gave til sig selv i øvrigt. Ja, du har så købt 20. Nej. Jo. Hun købte 4 indtil videre. Hvad vil du så købe til mig? Jeg slår en prut ned i et glas, og så vil jeg sætte låg på. Og så sætte et skilt udenpå, og så en prut ned i. Jeg elsker dig simpelthen. Hvad kunne jeg finde på at købe til Malte? Jamen, så ønsker jeg mig en tatovering af dig. Og det skal ikke være hjemmelavet for dig, ja. Jo. Nej. Lille. Nej. Lille bitte. Hvis jeg må tatovere en pik i panden af dig, så kan vi godt aftale det. Okay. Glædelig jul. Glædelig jul til alle sammen.